Jeg ved ikke om det. Har I været her til nogle af de seneste gudstjenester og hørt de andre præster tale? Hvis I har lagt mærke til det, så deres introduktioner har typisk været et eller andet, I har grint af, ikke? Altså sådan billeder, hvor de gør noget dumt, eller laver noget sjovt, eller danser, eller et eller andet. Og som Bergur siger, så jeg er sikker på, at han også har forsøgt at få fat i sådan noget af mig, fordi det vil ligne ham. Men det findes ikke, fordi sandheden er, at jeg ser altid godt ud på billeder, på videoer. Og jeg tror faktisk generelt ikke, der er ret meget af sådan noget materiale derude rundt omkring. Jeg ved faktisk, han spurgte min kone Camilla efter noget, og hun var sådan, jeg har ingenting, hvad skal jeg sende? Jeg kan gøre noget. Og jeg tror sådan generelt gennem meget af mit liv, så har folk sådan omtalt mig som sådan den pæne, ordentlige, fornuftige og sådan meget hen. Ikke? Jeg ved også, der er nogen, sådan, der kigger på mig og tænker lidt dramand, og det er også fair nok. Men det er meget sådan de her sådan lidt ordentlige ord, der bliver sat på, hvem jeg er. Og jeg har måske egentlig også lyst til at give jer sådan lidt af historien, fordi der er jo en grund til, at vi er, som vi er. Ikke? Og det her tema, det hedder præsternes bekendelse, og en del af det er også, at vi deler lidt ud af os selv, at I får lov at komme lidt tættere på. Og det skal jeg forsøge at gøre i dag. Se, min historie, den starter naturligvis ligesom alle andres, ikke med mig selv, med mine forældres. Mine forældre, de er født og opvokset på Sri Lanka. Og der mødte de hinanden, der blev de gift. Og midt i 80'erne, lige starten af 80'erne, så sker der det på Sri Lanka, at der udbryder borgerkrig. Det gør der mellem den tamilske minoritet, som udgør 15% af befolkningen, og den singaliske majoritet, som er de sidste 85-ish. Og der udbryder borgerkrig, og det foregår primært i den nordlige del af landet, hvor netop mine forældre er bosat. Samtidig så får de kort tid efter, inden for et år efter borgerkrigen den brød ud, får de et barn. Det er min søster, der bliver født. Og midt i alt det her, så står de så og skal finde ud af, hvad gør vi? Hvordan opfostrer vi en familie? Hvordan overlever vi her midt under borgerkrig? Fordi den ene far var selvfølgelig at blive fanget i krydsilden et eller andet sted. Kom til skade. Det er trods alt krig. Den anden var, at der var også en risiko for, at min far kunne blive truet eller tvunget til at kæmpe med i en krig, han egentlig ikke havde lyst til at være en del af. Og derfor så tog de en beslutning. Der var, vi er nødt til at forlade landet, vi er nødt til at finde på noget andet, komme langt væk herfra, og se, om vi kan få lov til at opfostre vores familie og skabe en fremtid et andet sted. Så de flygtede ud af landet i håb om at skabe en bedre fremtid i den vestlige del af verden. Både for sig selv, for min søster, og selvom jeg endnu ikke var født, også mig. Så hvis ikke man har stået i sådan en lignende situation, så kan det godt være svært helt at sætte sig ind i, hvordan det rent faktisk er. Så derfor så laver vi lige sådan et kort tankeeksperiment, hvor I alle sammen lige forestiller jer, at I af hvilken som helst årsag er tvunget til at forlade Danmark. Det er simpelthen ikke sikkert for jer at blive længere. I er tvunget til at forlade Danmark. Hvordan griber man det an? Hvad gør man? For det første skal man finde ud af, hvor skal man hen? Det har man måske ikke engang selv 100% kontrol over, men bare langt væk. I skal have skrabet penge sammen til rejsen. Det er dyrt at komme afsted. Så I skal have skrabet nogle penge sammen. I skal have fundet ud af, hvad kan vi tage med, hvad kan vi ikke tage med? I siger farvel til jeres familie, jeres venner. I ved reelt ikke, om I nogensinde kommer til at se nogen af dem igen. Og da I så endelig kommer frem på et tidspunkt, så skal I til at lære alting forfra. Ikke bare et nyt sprog, faktisk et helt nyt alfabet. Så skal I også lære sproget. Så skal I lære kulturen at kende. Jeres uddannelse, jeres erhvervserfaringer, alt hvad I har med jer, er ikke anerkendt der, hvor I kommer hen. Så I starter faktisk forfra. Efter sprogskole og kulturforståelse og alt det her, så starter I forfra med uddannelse, fordi I har et ønske om at få et arbejde og forsørge jer selv og jeres familie. Og det her, det er jo bare sådan den helt ultra korte version af min forældres historie. Og sandheden er, at det her, det skete jo også på et tidspunkt i 80'erne, hvor der ikke var internet. Så de kunne ikke google sig frem til asylregler og vejrudsigten. Det var simpelthen bare, altså, afsted, og så må vi se, hvad der sker undervejs. Og derfor så stødte de også på utrolig mange udfordringer og på kulturschok undervejs. De havde trods alt hørt, at det nok var koldt, der hvor de skulle hen. Så de købte jakker.
inden de tog afsted. Det, de ikke havde forestillet sig, det var, hvor koldt det rent faktisk ville være. Så på et tidspunkt, så står min mor i en lufthavn i det, vi vil betegne som vinterkulde. Og der har hun sin jakke på, som hun har købt på Sri Lanka. Og det er nok noget, vi vil kalde en let sommerjakke. Bare ben og sandaler. For hun havde ikke i sin vildeste fantasi forestillet sig, hvor koldt det rent faktisk ville være. På det her tidspunkt, der er engangsblæer også lige kommet frem på Sri Lanka. Og de tænker, til flyveturen, så er det måske meget smart lige at købe sådan nogle blæer, nogle af de her nye blæer, der er kommet. Fordi det er en lang tur, de har et spædbarn med. Så de køber to. Der går ikke så lang tid, før de er brugt op på flyet, ikke? Og hvad gør man så? Så måtte min far tage sin skjorte af, binde den omkring, og så var det ellers ud på flyet, så jeg lavede vasken med jævne mellemrum. Ikke? Hvad skulle man gøre? Det er bare for at give jer et billede af, det er jo et kæmpe kulturschok. At komme fra en verden og ind i en anden. Det er ikke en beslutning, der på nogen måde var nem. Det er jo ikke noget, man bare lige gør. Lad os prøve lykken i et nyt land. Det er fordi, at man er desperat og tænker, jeg har ikke andre muligheder. Hvis vi bliver her, så er der risiko for, at vi bliver slået ihjel. Så det er simpelthen det, de kommer med. Og så på et eller andet tidspunkt, så ender de i Danmark. De søger asyl, får det tilkendt, og så bliver de placeret i Midtjylland, i Videbæk, for dem er det, hvor det er, en lille by uden for Herning. Og det er der, min historie starter. Det er der, jeg kommer ind i billedet. Og op igennem min opvækst, så er det klart, at det, jeg er vokset op under, det bærer selvfølgelig præg af mine forældres historie. Fordi de kom med et ønske om en bedre fremtid. De kom med et ønske om at komme væk fra det, der var ustabilt, og skabe noget, der var stabilt. Noget, der var sundt, og noget, der var godt. Og det betyder, at mig og min søster, vi får simpelthen at vide, at vi skal sørge for, at vi klarer os godt i skolen. Og det er ikke nok bare at klare sig godt i skolen. Min far, han indlægger simpelthen hjemmediktater og engelskbøger og matematikopgaver, alt muligt, sådan i mit fritidsskema, ved siden af det, der nu foregår i skolen, fordi han skal være sikker på, at jeg kommer til at klare mig godt. Og det gør han til dels, fordi han gerne vil have, at jeg skal kunne skabe en god fremtid for mig selv. Men også fordi, som han fortæller mig igen og igen, at hvis jeg på et tidspunkt står og skal søge et job et sted, og jeg står, og vi er flere kandidater, så skal jeg være så god på papiret, at de ikke vælger mig fra på grund af min hudfarve. Og det var lidt den virkelighed, vi stod i. Det ser måske lidt anderledes ud i dag. Der er store virksomheder i dag, som faktisk nærmere gør det omvendt. De vil gerne have udvidet deres diversitetsportefølje på medarbejdersiden. Det var ikke tilfældet dengang. Så det, jeg lærte i en ret tidlig alder, det var simpelthen, at jeg skal kæmpe hårdt. Jeg er nødt til at træffe nogle fornuftige valg, nogle kloge valg. Og jeg skal opføre mig ordentligt, så jeg kan skabe mig en stabil fremtid. Så mange af mine livsvalg op igennem livet var ligesom baseret på alt det her. Jeg uddannede mig til revisor. Ikke fordi det nødvendigvis var et fantastisk drømmejob. Jeg tænkte, det var ikke det, jeg nødvendigvis havde drømt om at lave, for jeg var helt lille. Jeg ved ikke, om nogen der har. Men det var et godt job. Der var gode fremtidsudsigter. Høje lønninger, stabilitet og ro. Ikke? Alt det, mine forældre ikke havde haft. Og et eller andet sted, så tror jeg, at jeg følte et ansvar for ikke sådan at forspilde den chance, de nu havde givet mig. Ikke? Jeg tænker, jeg er født i Danmark. Det tænker jeg langt de fleste af jer herinde måske også er. Vi ved egentlig ikke altid, vi lægger ikke mærke til, hvor privilegeret vi er, at vi rent faktisk tilhører den rigeste del af verdens befolkning. Der er ikke ret mange steder i verden, hvor man har de samme muligheder, som vi har. Og jeg følte et ansvar for også ligesom at prøve ikke at forspilde det, jeg havde fået givet. Samtidig så er jeg vokset op under tamilsk kultur. Og det er også en kultur, hvor status faktisk betyder ret meget. Ikke? Min mor havde sådan en ting med sådan lige at prikke til mig og sige, altså, når du nu uddanner dig, skulle du så ikke tage at blive advokat, eller læge, eller ingeniør? Det var sådan de tre muligheder, jeg havde. Ikke? Det var jo ikke sådan, altså, det var ikke ond mening på nogen måde, men det lå lidt i kulturen, at det er vigtigt, at du bliver til noget. Og når hun skulle i rette sætte mig for at opføre mig forkert, så var det sjældent, fordi at det var det rigtige at gøre, at jeg skulle opføre mig ordentligt. Det var sjældent, fordi at jeg havde såret nogen. Det var altid sådan en, hvad vil de andre ikke tænke om os? Ikke? Altså, det er virkelig sådan en, det er en kultur, hvor man går meget op i ikke at tabe ansigt også. Så ordentlighed, fornuft, kombineret med, at jeg er natur faktisk også er ret introvert,
alt sammen noget, der ligesom har været med til at forme mig og gjort, at jeg har truffet mange af de her beslutninger baseret på fornuft, og ikke ret meget baseret på følelser. Det har været sådan skubbet langt væk, fordi jeg skulle gøre det, der var rigtigt, det, der var godt, det, der var fornuftigt. Det, der sker, det er, at det får jo så også betydning for mit gudsforhold. Fordi mine forældre, de bliver praktiserende kristne her i Danmark, mens jeg er relativt lille. Og jeg bliver introduceret til den kristne tro, og vi kommer til gudstjeneste om søndagen og holder andagter derhjemme osv. Og på et eller andet tidspunkt, så tror jeg, at jeg sådan op igennem min barndom får resoneret mig frem til, at jo, det er da fornuftigt nok, det her kirke og Gud. Fordi til del så oplevede jeg en forandring i mine forældre, som var synlig at tage at føle på. Og samtidig så harmonerede de kristne værdier og hele det her budskab jo også ret godt med mit billede af at gøre det, der er rigtigt og gøre det, der er fornuftigt. På et eller andet tidspunkt igennem teenageårene, så udvikler det sig. Jeg finder ud af, at man kan have en personlig relation til Gud. Og derfra tager det sådan ligesom farten. Men selv den dag i dag, så er jeg stadig typen, der oplever Gud mere med min forstand end med mine følelser. Og det betyder også, at det faktisk indimellem var en udfordring at vokse op i en frikirke, hvor man lægger utrolig stor vægt på den følelsesmæssige aspekt af Guds forholdet. Og det får mig også indimellem til at stille spørgsmålstegn og tænke, er det bare noget, vi leger? Ikke? Når jeg kiggede rundt og kunne se mennesker, der følte både det ene og det andet, det troede jeg i hvert fald, de gjorde. Og jeg sad og følte ikke ret meget. Så gik der typisk sjældent ret lang tid, før Gud han mindede mig om oplevelser, hvor han havde været håndgribelig i mit liv, hvor jeg rent faktisk havde oplevet ham, hørt ham, hvor han havde grebet ind. Og så gik tvivlen i sig selv. Men det betød også, at det tog mig ret lang tid at finde ud af, hvordan mit gudsforhold skulle se ud. Særligt fordi jeg sammenlignede mig med mennesker, som jeg troede følte en hel masse. Og alt det her, det leder mig sådan lidt frem til dagens bekendelse. Som er... Jeg er ikke ret god til følelser. Dem af jer, der kender mig, er ikke overrasket. Og i virkeligheden så tror jeg også bare, at jeg har lært, at jamen, de er ikke til at stole på. De kommer ubelejligt. Og selv når de er der, så er det jo vigtigt, at fornuften sejrer. Ikke? Og så kan det godt være, at det her har været min historie herhen, men jeg bilder ikke mig selv ind, at jeg er så unik, at jeg er den eneste, der har det sådan. Og jeg tænker, der nok egentlig sidder ret mange af jer her, som er forskellige veje er kommet hen til noget, der minder om samme konklusion. Fornuft over følelser. Er det ikke rigtigt? Overvej lige sådan, bare lige kort for dig selv, hvad er din tilgang til det? Dine egne følelser, er de gode? Kan du lide dem? Er de mest bare i vejen? Skal de holdes i skak? Er det noget, I taler om overhovedet? Og jeg er lidt på udbane. Jeg skal tale lidt om følelser. Så bær over med mig. Men jeg skal gøre mit bedste, og jeg gør det, fordi at det er vigtigt. Det danske folkefærd er jo generelt sådan lidt reserveret folkefærd, er det ikke rigtigt? Særligt sådan i det jyske. Vi er ikke gode til store armbevægelser og til at sætte ord på. Ikke? Vi er ikke gode til at sætte ord på og sige, jeg er vred, eller jeg er bange, eller jeg er ked af det. Det er mere sådan en afdæmpet version af det. Selv begejstring og sådan lykke udtrykker vi også gerne i sådan lidt jyske termer. Jo, men det er da sådan nogenlunde, ikke? Det er da okay, men det går da meget godt. Eller når noget gør os vrede, jamen, ja, det er også lidt træls. Altså det er også, og naboen han har ikke klippet hækken. Ikke? Og der er huller i asfalten igen. Hvorfor tager kommunen sig ikke af det? Ikke? Vi brokker os i stedet, for det kommer ud sådan lidt mellem tidbenene. Fordi det gavner os jo ikke at være vrede og udvise følelser på den her måde. Så i stedet for, så er det bedre at forholde sig til, hvad der er fornuftigt at gøre. Vores samfund er jo i høj grad bygget op over den her filosofi, fornuft over følelser. Ikke? Det, der er vigtigt, det er fremgang, det er fremdrift, det er udvikling, det er succes, mere end det er den indre tilstand. Det er jo det, vi går op i. I hvert fald sådan samfundsmæssigt. Det er jo sådan, det er bygget op. Og jeg tror, en af grundene til, at vi køber ind på den her filosofi, os som kristne, det er jo, at når vi taler om følelser i kirkeligt regi, i kristent regi, så er det jo meget ud fra den her, vi skal passe på med vores følelser. Vi skal kontrollere dem. Vi skal passe på, at de ikke skader os. Fordi der står sådan her, hvem forstår et menneskes hjerte? Det er forræderisk og ondt helt igennem. Vi lærer, at hjertet kan bedrage, følelserne kan bedrage os. De leder os på afveje. Og det, der er vigtigt i Guds rige, det er selvfølgelig at gøre det, der er rigtigt. Er der andre af jer, der har haft den her oplevelse, eller er jeg helt galt på den?
Se, grunden til, at vi køber den, det er jo, fordi selvfølgelig er der sandhed i det. Det er der da. Der er sandhed i at være, tænke fornuft over følelser. Absolut. Problemet er, at det ikke hele sandheden. Og når vi taler om det her emne, så er det ofte i den her kontekst af kontrol og styre, og hele den her, hvordan sørger vi for, at vores følelser ikke løber af med os, og hvordan sørger vi for, at vi holder det i skak. Så derfor så kommer jeg faktisk ikke så meget ind på det i dag. Måske en lille smule til sidst. Men jeg har faktisk lyst til at lægge vægt på den anden del af det. Den del, hvor vi giver plads til dem i stedet for. Og det er fordi, vi er klar over, at følelser, der bliver sat i en forkert kontekst, eller der kommer udtryk på skadelige måder, det er ikke godt for os. Det er vi helt klar over, det taler vi om. Det vi ikke altid måske er lige så bevidste omkring, det er, at det er lige så usundt at holde dem for sig selv, og skjule dem og undertrykke dem. Og hvis du sidder og tænker, det er godt fint, det har jeg helt styr på, jeg er i god kontakt med mine følelser, så tag lige og kig på en eller anden, du kender rigtig godt, hvis du har sådan en her, og find ud af, er de enige med dig, for det er de nok ikke. Vi er forskellige steder i spektret, og nogen er som jeg måske har lidt længere til mål end andre, men vi kan alle sammen godt bruge at komme bedre i kontakt med vores følelser. Og ja, det er meget føle-føle. Det er det i dag. Så vi skal have et lille kig på, hvad Gud han rent faktisk mener om det her. Se, hvis vi lige starter med at aflive den der. Det står i Jeremias bog. Det er skrevet om mennesker, der udøver decideret ondskab. Det er ikke en objektiv analyse af alle menneskers hjerters tilstand. Okay? Bare lige for at slå den fast. Det er ikke en endegyldig sandhed talt ind over dit hjerte, at det er forræderisk og ondt. Så den fjerner vi lige igen. Det vi nogle gange glemmer at regne med i ligningen, det er, at Gud han er jo rent faktisk et utroligt følende væsen. Er det ikke rigtigt? Det er meget tydeligt igennem hele Bibelen, men vi er jo også skabt i hans billede, og det betyder, at alle de følelser, vi har, og som vi kæmper med, og som vi nogle gange føler forkert, og alle de her ting, hvor kommer de fra? De kommer jo fra ham. Glæde, den har vi det som regel ikke så svært ved at acceptere. Ikke? Den er god. Den hjælper os til at vide, når noget er godt. Den bygger gode relationer, og den bekræfter os. Så er der frygt. Den kan vi ikke så godt lide, men den er der jo rent faktisk for at beskytte os. Sorgen er heller ikke en, vi nødvendigvis er ret gode til, men den er der til dels for både at hjælpe os med at bearbejde det, der er svært, men også til at råbe efter hjælp. Vreden, hvad skal vi med den? Den er der for at sætte grænser. Hjælper os til at sætte grænser. Afsky, lidt samme effekt. Beskytter os, sætter grænser. Med andre ord, når vi tager alle de her følelser og sætter dem i deres rette kontekst, det er det rent faktisk var tiltænkt til, så er vi jo faktisk skabt til at mærke efter og lytte til dem. Det er en meget central del af, hvem vi er. Alt det, vi elsker, alt det, vi fascinerer os af, det, der gør os vrede, det, der gør os harme, det er jo en del af det, der definerer os og definerer, hvem vi er som mennesker, hver især. Og hvis vi skal undertrykke det af frygt for, at følelserne løber af med os, så undertrykker vi også en meget stor del af, hvem vi er. Vi er skabt til at indeholde begge dele, ikke fornuft over følelser eller følelser over fornuft. De eksisterer sammen. Fordi konsekvensen af at undertrykke det eller at ignorere det, og den har jeg mærket på egen krop, det er simpelthen, at man risikerer at blive følelsesløs. Hvis du undertrykker det længe nok, så mister du evnen til at mærke efter og vide, hvad er det rent faktisk, du føler om noget. Hvordan har du det? Og det er ikke kun de negative følelser, det er også de gode. Du får svært ved at sætte ord på, hvad er det, der gør dig ked af det? Hvad er det, der gør dig vred? Hvad er det, der gør dig lykkelig? Og det kommer til at afspejle sig til sidst i vores relationer. I vores billede af os selv, og i vores gudsforhold. Og det er derfor, vi taler om det i dag. Så hvad gør vi ved det? Hvordan løser vi det? Og det her, det er nemmere sagt end gjort. Men den helt simple løsning her, ikke nogen stor overraskelse. Lær at identificere og acceptere dine følelser. Jesus, han var i virkeligheden sådan et perfekt eksempel på det her, ikke? Op igennem det nye testamente, der læser vi, at han var både glad, og han var vred, og han var bange, og han var ked af det. Han var igennem hele spektret, mens han går på jorden. Han er vred i templet, fordi folk misbruger templet, det der var skabt til at skulle give ære til Gud, misbruger det til at drive virksomhed for egen vindings skyld. Han bliver vred, og han viser det, rent faktisk. Hvis man så nogen
drive folk ud og kaste med borde på den måde i dag, ikke? Så ville man tænke, at de havde mistet besindelsen. Det var måske også en anden tid, men han var ikke bange for at give udtryk for sine følelser. Der er 3 gange i det Nye Testamente, hvor der står, at han græd. Han blev rørt, bevæget, ked af det. Og da han står i haven kort før, at han skal korsfæstet, så er han bange. Er nogen af jer har tænkt på, at Jesus rent faktisk var bange? Han beder og siger, far, hvis det er muligt, så tag det her lidelsens bære fra mig. Tag det her fra mig. Gør sådan, at jeg ikke skal korsfæstes, men din vilje ske. Med andre ord, hvis Jesus han formåede at give udtryk for følelserne, så dur det ikke, at vi fornægter vores og tror, at det er forkert at være bange og vred eller at sørge. Tværtimod så er det vigtigt, at vi lærer at give plads til det og identificere det i vores eget liv. Første skridt er selvfølgelig at prøve at stille sig selv spørgsmålet, men hvis du bare er en lille smule som mig, så er det ikke nemt, ikke? Så sætter du dig ned, og så siger du, kan jeg vide, hvad jeg føler, og ja, yeah, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Og så stopper den lidt der. Snak med nogen. Eller også, så kan du gøre det, at du læser Salmernes bog igennem. Det er en stor følelsesmæssig rutsjebane, der rummer hele menneskets livsoplevelse fra ende til anden, ikke? Og det er sådan noget, der kan hjælpe os med også at sætte ord på, hvordan vi selv har det. Og hvis du nu sidder bare en lille smule, ligesom jeg er, så er vi nået her til prædikenen, og du sidder og tænker, ja, det er godt fint, altså, men det er altså lige lidt i overkanten, alt det her føle-føle. Skal jeg virkelig til at sidde derhjemme og spørge mig selv, hvordan er det, jeg har det i dag? Jeg har det godt, lad os komme videre. Det havde nok været min reaktion, hvis jeg sad og lyttede til det her. Og i virkeligheden kan jeg kun give dig ret, jeg synes også, det er lidt føle-føle det hele. Jeg tror, det her er det længste, jeg har talt om følelser nogensinde i mit liv. Det er altså alle de her bløde værdier. Men prøv at høre, det der er vigtigt, det er det, der vi skal finde ud af, hvad der er rigtigt, hvad der er godt, hvad der er sundt. Så gør vi det, og så kommer vi videre. Og så læser jeg det her vers fra Ordsprogenes bog, hvor der står frem for alt, vogt dit hjerte, for derfra udgår livet. Hjertet er igennem hele Bibelen sådan en metafor på følelser. Jeg tror ikke ordet følelser egentlig er brugt ret meget, men der er brugt diverse metaforer undervejs. Og en af dem er jo hjertet her. Det er det indre liv. Og Ordsprogenes bog beder os om at passe på det. Nogle oversættelser siger, alt hvad du gør, kommer fra hjertet. Så i vores forsøg på at adskille fornuft og følelser og gøre det, der er rigtigt og godt, så formår vi det alligevel aldrig rigtigt, ikke? Der er ikke noget, der hedder sand objektivitet, når det kommer til os selv og vores handlinger og vores ord. Det sniger sig ud på en eller anden måde, om vi står ved det eller ej. Så vi kan lige så godt stå ved det. Vi er i det hele taget faktisk ret gode til at passe på os selv som mennesker. Vi bruger sikkerhedsseler, når vi kører bil. Vi skifter låsene i huset, når vi kører et nyt hus. Installerer sikkerhedssystemer, alarm. Hvis du har børn og har givet dem en telefon, så tracker du dem helt sikkert med telefonen. Du ved, hvor de er på alle tidspunkter af døgnet, fordi det er et ansvar som forældre er at passe på dem. Men hvor meget tanke har du lagt i, hvordan du vogter dit hjerte? Hvor meget tanke har du lagt i det? Nogle af os våger jo over vores græsplæner bedre, end vi vogter over vores hjerte. Der var på et tidspunkt en sådan verdenskendt musiker, som sagde, at han undrede sig over det her med, at kendte mennesker, talte han om her, nu tilhørte han jo dem, og så han undrede sig over, at de brugte så mange penge på at købe bodyguards til at passe på dem, dyre huse i sådan nogle indhegnede fællesskaber, man kunne holde folk på afstand, paparazzi, medier, nysgerrige mennesker, fans, alt sådan noget, at de brugte simpelthen så utrolig mange penge på at beskytte sig selv, passe på sig selv, sørge for at sætte grænser op omkring dem. Men når de så gik i seng om aftenen, eller stod op om morgenen, tog de sådan en her frem, åbnede for sociale medier, og så sad de og kiggede. Og så kunne de se, hvad folk siger om dem på nettet. Alt det negative, al kritikken, det hele. Så de har brugt så mange penge på at beskytte sig selv fysisk, og så sidder de hjemme i soveværelset og lukker folk ind i deres hjerter. Hvor god er du egentlig til at vogte dit hjerte? 2 forslag til, hvordan vi kan vogte vores hjerter. Den ene, i forlængelse af det her, kontrollerer det, der går ind i dit hjerte.
Du kan ikke styre, hvad du føler. Du kan ikke fortælle dig selv, at du skal føle noget andet. Hvis du sidder og er bange, så kan du sige til dig selv, lad være med at være bange. Ikke? Det virker ikke. Sådan fungerer de menneskelige følelser ikke. Du kan ikke styre, hvad du føler, men vi kan vogte vores hjerte, så kan vi mindske indtaget af det, der skaber de negative følelser. Vi kan mindske de påvirkninger, der fremkalder noget i os, vi ikke vil. Vogt dit hjerte. Hvis det er, og nu sociale medier er jo sådan en generel ting, hvis du sidder og sammenligner dig med mennesker på nettet, hvis du føler dig utilstrækkelig, eller hvis du sidder og bliver jaloux over det, alle de andre har, så mindsk dit indtag i sociale medier. Mindsk indtaget af det, der udløser de negative følelser. Hvis der er mennesker, hvis der er nogle bestemte mennesker, der fremkalder negative følelser i dig, hvad kan du så gøre? Du kan distancere dig fra dem. Kontroller, hvad det er, der kommer ind. Pas på dit hjerte. Og lige så vel som, at vi skal passe på det, der går ind, så pas på det, der kommer ud. Alt i livet udgår fra hjertet, siger Ordsprogenes bog. Alt, hvad du gør, alt, hvad du siger, det kommer derfra. Det starter med tanker, med følelser, og de to ting påvirker hinanden. Og så kommer de ud på en eller anden måde. Og en ting er at give plads til dem, og mærke efter, og finde ud af, hvordan det rent faktisk, jeg har det. Noget andet er at finde ud af, hvad om du skal gøre noget ved dem. Nogle gange, så tror jeg, der er frihed bare at give udtryk for det. Bare tur at være ærlig, stå ved sig selv, og så sige, det er sådan, jeg har det. Jeg er gift med en psykolog, som jeg har spurgt lidt til råd om det her emne. Og hun er ikke nødvendigvis enig i alt, hvad jeg siger i dag. Men det må hun selv rette op på en anden gang. Men noget af det, hun fortæller mig, det er, at indimellem så har hun set klienter, hvor hvis man spørger dem, hvad de føler, så siger de, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad de føler. Og så sådan spørger lidt ind, så begynder de at klemme lidt mere sammen. Og man kan se på dem, at deres kropsudtryk, alt skriger i dem, at de er vrede. Men de har svært ved at stå ved det, og de har svært ved at sige det, fordi de mener ikke, at vreden er en legitim følelse. Så en del af det er simpelthen bare det her, man lærer med at mærke efter og give udtryk for det. Og noget andet er at finde ud af, skal du gøre noget ved det? Nu er det her ikke en psykologisk afhandling. Og det kan godt være, at nogle af os måske er et sted, hvor vi har brug for lidt mere hjælp. Så kan man snakke med nogen. Men mens vi undersøger, hvordan vi har det og hvor det kommer fra, så har jeg også bare lige til at give sådan et par eksempler på, hvad vi kan gøre ved nogle af de her ting, nogle af de negative ting, så vi undgår, at de får kontrol over os. Skyldfølelse og skam, det er sådan en, de fleste af os på et eller andet tidspunkt bliver ramt af. Ikke? Noget af det handler om at finde ud af, hvor kommer det fra, så man kan blive sat fri fra det. Noget af det kan også godt være, at det faktisk er berettiget. Ikke? Vi har jo fået den årsag. Hvis du har såret nogen, hvis du har gjort noget, du ikke burde, hvis det er berettiget, hvad gør du så? Og der er kun én måde at komme ud af det på. Eller, nej, det ved jeg ikke. Det er min forstand. Der, hvor du kan opleve friheden midt i skyld og skam, det er jo bekendte. Skam og skyld mister sin magt, når det kommer ud i lyset. Det har allerstørst magt over, når du holder det for dig selv. Hvis det er vrede, der er problemet, og det handler om mere end bare, at du skal lære at sætte grænser, så er der også en måde at opleve frihed på. Hvis det er, at du er vred på nogen, det er tilgivelse. Det er vigtigt at sætte grænser, men det er lige så vigtigt for dig selv at lære at tilgive. Fordi ting, der ikke bliver tilgivet, hvad bliver de til? Bitterhed. Er der nogen, der sårede dig, gjort dig vred, gjort dig ked af det, så sæt grænser. Pas på dig selv, men tilgiv dem for din egen skyld. Hvis jeg har lyst til at sige sådan egoisme eller grådighed og sådan noget, ikke? Men hvor mange af os kigger sig selv i spejlet og tænker, du er et grådigt menneske. Den er svær at se selv, ikke? Altså, jeg er svært ved at se i spejlet og opdage det. Måske er der nogen, der har fortalt dig det. Hvem ved? Hvis det er din udfordring, hvis du har svært ved at sætte andres behov over din egne, hvis du tænker, at jeg skylder mig selv at tage af mig selv først, hvis det er din tilgang til livet, så er der faktisk også en måde at opleve en frihed på. Ved at give. Giv af din tid, dine ressourcer, dine talenter, giv af det, der betyder allermest for dig. Når du deler det, der betyder allermest for dig med andre mennesker, hvad sker der så? Så oplever du en frihed. Du kan give slip, i stedet for at holde fast. Eller hvad med, når vi misunder andre for noget? De har opnået. Det har de ikke fortjent. Eller det skulle have været mig.
Eller når vi bliver skadefro. Det er sådan en af de grimmeste følelser, der findes, og jeg har den i mig, desværre. Men kender I det her med, at så ser man nogen, der kommer galt afsted, eller et eller andet, der ikke lykkes for nogen, man bliver sådan lidt, ja, godt det går mig. Ikke? Altså sådan, i stedet for at have medfølelse, så kan man godt sige sådan, prøv, der er grund til programmer som Luksusfælden, ikke? Altså, hvad kører de på? Sæson 50? Jeg ved ikke, hvor mange det er. Men prøv, der er en grund til, at det er så populært, fordi vi får det godt med os selv. Ikke? Vi sidder derhjemme i sofaen, og så ser vi mennesker, der ikke har styr på deres økonomi, og så, er der virkelig ingen, der har lært dem at tage sig af det? Ikke? Altså, vi sidder med sådan en følelse af, og det er ikke en bevidst ting, det kan sagtens være ubevidst, vi sidder med sådan en følelse af selvtilfredshed, ikke? Og det gælder jo også modsat, at når vi så ser folk, der rent faktisk klarer sig godt, ikke? Ser mennesker, der er utrolig rige og sådan noget. Nogle gange så kan man jo godt tænke, det kan ikke være ærlige penge. Ikke? Er nogen, der har tænkt det? Særligt, hvis de så ser ud som et eller andet, der passer ind i en stereotyp eller en fordom eller sådan noget. Ikke? Så er sådan lidt, han har arbejdet sort om der. Det er helt sikkert. Ikke? Men prøv, det der er en utrolig, utrolig grim følelse at sidde med selv. Og måden, vi kommer ud af den på, det er simpelthen at lære at fejre andre menneskers succes. Skriv et brev, hvad ved jeg? Ring til dem. Fejr deres succes. Glæd jer med dem. Det er en måde at komme ud af det her på. Prøv, grund til, at jeg nævner alt det her, og igen, jeg er på udebane. Jeg tror også, det her er sådan en af de svære prædikener for mig at forberede, fordi jeg startede ud med at tænke, bekendelse, ja, jo, men det var, den del var egentlig ikke så svær. Det er nemt nok at fortælle min historie. Det kan man gøre på mange måder. Det her, det var en måde at gøre det på. Og så var jeg sådan lidt, så endte jeg ved, så er jeg også nødt til at sige noget om det her, jeg ikke er så god til. Ikke? Hvad verden skal jeg sige? Men jeg er overbevist om, at hvis nu vi lærer vores hjerter, hvis vi lærer at arbejde med det her, hvis følelser ikke bare bliver sådan en eller anden biting, vi skal skubbe væk, så for det første, så kan vi opleve personlig frihed hver især. Hvis vi får brudt med de her negative mønstre, så kan vi opleve personlig frihed. Og hvad sker der i vores indbyrdes relationer? De bliver helbredt, de bliver stærkere. Og hvad sker der i vores relation til Gud? Den bliver dybere. Prøv at høre, Gud han kalder os til en intim relation til ham. Men hvis ikke jeg er klar over, hvad der er bor i det dybeste af mit hjerte, så kan jeg da heller aldrig nogensinde give ham adgang til det. Hvis det er, at vi begynder og acceptere, at det her det rent faktisk også er en del af det kristne liv. At vi skal ikke kun arbejde med sandt og falsk, og rigtigt og forkert og fornuft. Vi er også nødt til at vogte vores hjerter, og tage vare på vores følelser og vores relationer. Så kommer vi til at opleve frihed og dybere og stærkere relationer med hinanden og med Gud. Kan vi ikke bede sammen? Tak Gud, fordi at du har skabt os underfuldt, fantastisk. I al vores uperfekthed, far, så er vi stadig skabt i dit billede, som en afspejling af, hvem du er, fuld af fornuft og fuld af følelser. Tak, far, fordi at du ønsker for os et liv i frihed, far. Tak, at du kalder os til en dyb og tæt relation til dig, og til at leve et liv, hvor vi ikke er tynget af negative følelser, men hvor vi også er i stand til at give udtryk for dem. Jeg beder dig om, at du vil hjælpe os, midt i alt det her, at du hjælper os til at forstå, hvordan vi er skabt, til at give udtryk for det, Gud, og du leder os ind i tættere og dybere relationer med dig og med hinanden. I Jesu navn beder vi. Amen.